Velkommen til denne anmeldelse af det fotoredigeringsprogram, der hedder Topaz Denoise. Topaz Denoise, det er et program, der meget smalt prøver at tage sig af det problem, der er på digitale billeder med ISO-støj og med kromatisk støj. De to former for støj, det er noget, der tit plager os fugle- og naturfotografer, fordi at vi jo, når vi er ude i naturen, gerne vil have nogle hurtige lukketider, og derfor nogle gange forsøger at skrue op for ISO-støj, eller for ISO-niveauet. Altså det vil sige, at vi går måske op på 400, 800, 1600, og måske endda endnu højere, fordi vi godt vil have nogle hurtige lukketider til at fryse billederne med. Man har tit en god fornemmelse, når man er ude i felten, at man har fået nogle rigtig gode billeder, men når man så kommer hjem og kigger på dem på skærmen, så er det ligesom sådan grynet og grumset. Det er der forskellige måder at få fjernet på. Hvis man har Photoshop, er der nogle muligheder der, eller hvis man er Canon-bruger, så er der også nogle muligheder inde i det, der hedder DPP4. Men jeg synes, man kan bruge lang tid inde i de to programmer, uden at det egentlig bliver rigtig godt. Der synes jeg faktisk, at Topaz Denoise er noget af det bedste, jeg har set, og så er det til med meget, meget nemt at bruge. Det her program, det kan bruges som det, der hedder et stand-alone-program. Det vil sige, at man kan godt købe programmet, installere det på sin computer og bruge det uden støtte fra andre programmer. Hvis man har Photoshop på sin computer, så lægger Denoise sig ind i selve Photoshop som det, der hedder et plug-in. Og det vil jeg demonstrere lidt senere. Så her i videoen, der vil jeg vise Denoise, hvordan man bruger det som stand-alone og som plug-in i Photoshop. Men lad os prøve at tage nogle billeder, som er fra den virkelige verden, og som har meget støj på, og lad os se på, hvad Denoise kan gøre ved det et problem. Så vi prøver at gå igennem det. Ja, så er vi så inde på computeren, og jeg har været op på Topaz hjemmeside og hentet programmet. Jeg skal jo lige sige, at man kan jo have programmet en hel måned gratis, så kan man jo prøve det af. Men og det går jeg også. Da jeg så haft en uges tid, så synes jeg egentlig, det var så godt, så jeg besluttede mig for at købe programmet. Ellers er det helt normalt. Nu starter jeg jo med at vise, hvordan man kan bruge programmet uden støtte fra Photoshop. Så det er det, der hedder standalone. Nu har jeg jo mange ikoner på mit skrivebord, kan man roligt sige. Så for overskuelighedens skyld, der har jeg så lagt ikonet herud til højre, og den mappe, vi vil gemme vores billeder i og hente vores billeder i, den er så lagt her ved siden af. Men det kan man jo gøre, som man vil. Så vi prøver at dobbeltklikke på programmet. Ja, se, når man lige har installeret programmet, så bliver man tilbudt en rundtur i programmet, som er på engelsk. Og den kan man så vælge at se eller lade være, og så kan man, jeg tror det herovre sted, der kan man trykke ind tur. Og så kommer man så frem til det her billede, der er her. Når man har været igennem den tur nogle gange, eller man slet ikke ønsker at komme derind, så kan man gå herop i Help. Og så kan man så slå produkttur fra. Det er det. Så, og når man er nået dertil, så kan man komme ind her i den, der hedder Browse. Det vil sige, nu kan vi gå ind og hente et billede, som vi lægger ind i Topaz. Og jeg har forberedt det der billede til os. Så man trykker her på Browse. Og jeg har lagt et billede ind i den mappe heroppe, der hedder Anmeldelse Denoise. Og jeg har et billede af nogle måger nede fra Rødvig Havn, som jeg har liggende her. Og det ligger i som JPEG-fil. Lad os prøve at klikke på det og åbne. Og det programmet så gør, det er også det, der hedder AI. Det er sådan Artificial Intelligence. Og det er noget med, at det analyserer billedet for støj. Og hvis den ikke er sat til det fra start af, nu er vi oppe i højre side, heroppe i View, så vil jeg klart anbefale, at man lige klikker her, og så sørger for, at det, der hedder Split View, at den er klikket af heroppe. Fordi så får man nemlig den fordel, at man kan se, hvad Topaz kan gøre ved støj. Det har man her til højre for den her linje, som man kan køre her frem og tilbage. Og herover der har man det uredigerede billede. Så kan man følge lidt med i det. Så den skal bare stå til, at den er på split view. Så får man den mulighed her. Så kan man, har jeg brugt programmet mange gange, så jeg har sådan valgt mine egne indstillinger. Men hvis man til at starte med godt vil overlade det hele til Topaz, så kan man gå herop, vi er stadigvæk herovre i højre side, heroppe på den her auto.
herovre, så kan man slå den til, så bliver den gul. Sådan der. Og se, nu regner den så forfra igen. Analyser billedet. Og så går det lidt. Se, den har ikke brugt så meget støjfjerning, som jeg havde før. Hvis vi lige, men man kan tydeligt se forskel her fra højre til venstre side, ikke? Hvis man kigger her. Hernede på næbet for eksempel, ikke? Og herovre. Og hvis vi går lidt tættere på, så kan vi også se her. Hvis vi zoomer. Lad os sige bare 200%, sådan her. Og så hver gang, at man ændrer noget, så regner den forfra. Og det er for at spare processorkraft. Og det er fordi, den viser kun det, der er inden for den her firkant her. Og det er simpelthen for at spare på processorkraften, fordi det er et meget, meget krævende program. Og det vil den så gøre igen nu her, når jeg lige flytter ned, ikke? Men her kan man jo tydeligt se her til venstre for stregen. Prøv at se, hvor meget. Det ligner nærmest en materet rude, der er. Og der kan man så se før og efter effekten. Og jeg synes egentlig, at den gør det rigtig godt. Altså billedet bliver meget renere og meget skarpere, uden at de egentlig går ind og forvrænsker billedet på nogen som helst måde. Og det synes jeg faktisk er vigtigt, at det er i stand til det. Hvis man er tilfreds med den støjfjerning, der er, så kan man nu gå ned her i højre hjørne og sige Save Image, altså gennem billedet. Men hvis nu man, ligesom mig, før godt vil have fjernet endnu mere støj, så kan man manuelt gå herover i højre side, og så kan man skrue lidt op for den, der hedder Remove Noise, altså fjern støj. Så kan man prøve at skrue lidt op, sådan her. Og så regner den selvfølgelig forfra. Sådan her. Se, det synes jeg er rigtig rigtigt. Det ligner jo et billede, der er taget på 100 ISO med en kongeoptik, men altså det er det, programmet det kan. Og når man er så tilfreds, man kan også skrue det her ned på, hvis man vil have nogle flere detaljer genskabt, eller man vil have fjernet noget farvestøj, eller hvad man nu har lyst til, så kan man gøre det. Men altså, når man så er tilfreds med det, så kommer her ned den her Save Image, og det tager lidt tid. Og nu spørger den så, hvor er vi vil gemme henne, og der kan man så gå ind og vælge en mappe på sit skrivebord. Source her. Nå ja, source. Sådan her, ja. Og så kommer her ned. Hvis man ikke vil gemme det der i den mappe, som den har valgt, så kommer man ned her. I siger changed. Og så går vi ud her og vælger den mappe, vi havde liggende ud på skrivebordet ud til højre. Det hedder anmeldelse denoise. Og vælger mappen. Og så trykker vi save. Fordi nu er den lagt ud, hvor vi ønsker det. Save. Og se, det tager altså noget tid, og det er et meget, meget krævende, grafikkrævende program. Og det er faktisk en pæn hurtig PC. Hvis man har en lidt ældre PC, så kan det altså godt nogle gange tage et helt minut og få gemt et billede. Så prøver vi at gå lige tilbage igen. Det gør den altid. Sådan der. Så prøver vi bare lige at lukke programmet ned. Og så går vi ud i vores mappe herude nu, hvor vi startede med at hente billedet. Nu kan vi sige, nu har vi det gamle billede, det der bare hed Mover, og her til højre for, der har vi det nye billede, som er blevet ISO og støjfjernet. Så hvis nu vi prøver at åbne det i, bare bruge Microsofts program, åbne med billeder. Her har vi det gamle billede, uredigeret med al støjen, der ligger her på. Næste gang, sådan her, der har vi det denoisede billede, det kan vi se op til venstre, og vi prøver at gå tættere på, sådan her. Så det vi har fået ud af denne her justering, det er, at vi har fået et rent og fint billede uden støj på. Sådan er det. Ja. Sådan. Se, det der er ved det nu lukker jeg lige ned igen her, fordi at... jeg nævnte før, at man... lægger din også ind på sin computer, og man samtidig har Photoshop på sin computer, så lægger det sig ind som et plugin. Og det vil jeg nu vise her. Så vi åbner Photoshop, jeg har den her nede i bunden. Skal lige starte op, sådan her. Og så går vi ind og henter et billede. Nu kan vi prøve at tage et andet billede, bare for variationens skyld. Hvad skal vi sige, vi åbner?
Se her, der har jeg et raw-billede liggende. Inde fra, det er jo fra Negev-ørkenen. Det er en rustværning, jeg har liggende herinde. Lad os prøve at kigge på den. Og det, der sker nu, det er, at vi starter inde i Photoshop. Og se, der sidder en rustværning her, og vi kan lige prøve at zoome lidt ind på den og kigge. Og se, den ser jo sådan set meget fin ud, men den er jo sådan lidt grumset, ikke? Og man kan også se, der er også det her taget med en ES80D, det billede her. Der er alt det grums her, det går også ned over hele fuglen. Det er ikke det, vi skal koncentrere os om lige nu. Nu prøver vi lige at gøre billedet færdigt inde i RAW. Og nu kan vi bare prøve at trykke auto. Det vil sige, vi gør egentlig noget andet først. Vi gør det, vi går ned her og retter nogle ting her. Det er sådan så, Photoshop de har nogle profiler, der kan hjælpe billedet lidt på vej. Hernede, det hedder fjern kromatisk operation, og brug den der. Giv et lille ryk i billedet, sådan der. Og så går vi herop i det, der hedder grundlæggende. Og nu tager vi bare en auto. Heroppe i sådan der. Sådan der. Det var måske lige voldsomt nok i farverne, så vi kan godt lige skrue lidt ned for vibreringen. Sådan her. Men her der kan vi se, der er jo masser af støj på det billede her, ikke? Og så siger vi, nu kan man rode linje herinde. Altså man kan rode med den, der hedder sorte især, kan man rode frem og tilbage med. Men det gør vi ikke nu. Nu går vi i hvert fald bare ned, og så siger, at nu vil vi godt ind i det egentlige, altså ind i selve Photoshop. Så vi siger, at vi åbner billedet. Sådan her. Og så er vi så tilbage, og her har vi så vores rustværning siddende. Jeg tror lige, at vi zoomer lidt ind på den. Så kan vi se den her, ikke? Men altså med alt det støj, der er. Det, der så er tricket nu, det er, at man kan gå herop i filter. Heroppe i toppen. I filter. Og der ligger jo alle de der typiske Photoshop forskellige forvrængninger og effekter og sort-hvid og alt muligt andet og så videre, så videre, så videre. Men i hvert fald så har Topaz lagt sig hernede i bunden, kan vi se. Topaz. Denoise. Og det, den gør nu, nu ekspederer den det her billede med alt det støj her på over i Denoise. Det vil se her. Sådan her. Den til er færdig. Og man skal endelig ikke stresse den her. Altså, den har lidt mere at tælle lidt hurtigt til 100, uden den egentlig er klar. Nu kom den her, ikke? Og der har vi det samme som før med mågen, at vi har til højre det, som Denoise har fjernet støj på. Og her der har vi det originale billede med alt støjen på. Vi prøver lige at køre her bare for eksempelvis skyld. Ikke? Nej. Det ser jo fantastisk ud, synes jeg i hvert fald. Men det er jo smag og behag. Jeg synes, det er helt fantastisk. Og der kan man så igen, som vist før, herover til højre, sidde og rode lidt frem og tilbage med de her slider, der ligger herover. Men nu er det bare lige for at demonstrere selve programmet. Men man kan også se her, hvis man kigger ned på grenene nede under, ikke? Se. Det bliver fuldstændig rent og klart. Og når man er færdig med at justere, så siger man så apply hernede i højre hjørne, altså påfør. Og så tæller den igen. Og der skal, man skal ikke stresse den, man skal bare lade den tælle helt færdig. Så springer den nemlig selv tilbage til Photoshop. Og nu kan man godt mærke det, at det er jo et stort billede, ikke? Så der går altså lang tid med det. Det er sådan, at hvis man synes, at det er for længe at sidde og vente, og man har en stationær computer med et godt grafikkort i, så er der altså nogle muligheder for, at man kan aktivere grafikkortets RAM og grafikkortets processor til at hjælpe hovedprocessoren i computeren. Der går det altså noget hurtigere, end det gør her. Men nu lader vi den bare til færdig. Sådan her, og så simpelthen er nået til 100, så af en eller anden grund, så venter den lidt med at hoppe over i Photoshop igen. Så bliver den færdig. Og så ja, nu er vi så inde i vores normale Photoshop herinde. Og der har vi så rustværlingen siddende i Negev-ørkenen,
uden støj på. Jeg synes, det er meget imponerende. Og så har man så, fra nu af jo, alle de normale værktøjer til rådighed, som man jo har i Photoshop, som ligger herovre. Vi kan godt prøve at beskære det lidt. Hvis jeg... Sådan her. Og sådan her. Og så siger vi, at det siger vi ja til. Sådan her. Og så prøver vi lige at forstørre det lidt op igen, ikke? Ja. Så det er sådan set det der er i det. Og så kan man jo så gemme det her billede, hvor man nu vil. Altså herinde i gem som. Og der kan vi jo lægge det ned og kalde det for rustværning. Færdig. Og vi gemmer det i JPEG. Sådan. Og så trykker vi her på gem. Og vi kan lige så godt gemme det i en god kvalitetsfil helt op i på 3 med næsten 3,5 megabyte her, så siger vi okay. Så ligger det der. Og så kan vi lige prøve at lægge ned og gå ind og kigge i vores hovedmappe. Og nu ligger rustværning færdig herinde. Og det kan vi så åbne igen, hvis vi vil se det, i et af de mere ordinære programmer inde i billeder. Så ligger det herinde. Fint og beskåret og uden støj. Jeg synes, det er ganske udmærket. Så det var egentlig bare det, jeg ville sige med det. Så prøv at downloade det og have det gratis i en måned, og hvis du bliver glad for det, så kan du gøre det jo. Det var det. Hej.